Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi er tilbage med endnu et afsnit af Grejtest. Vil du fortælle os lidt om de flotte Lego-underlag, vi har lægt? Nå ja, vi tester Lego-underlag. I dag der skal vi teste Lego-underlag. Vil du fortælle os om alle de flotte Lego-underlag? Det vil jeg gerne. Vi har den altid klassiske æggebakke-underlag. Så har vi det endnu mere klassiske skum-underlag. Og så har vi det meget kompakte og luksuriøse, går ud for. Jeg har ikke set det endnu. Og puste Lego-underlag. Og så har vi en foldemadras med. Fordi af en eller anden grund, så er der altid nogen, der ender med at tage sådan en her med. Så lad os få testet dem. Godt. Jamen, vi starter bare med æggebakken så. Det gør vi. Det her det er nok det nemmeste underlag at lægge ud. Tada. Det ser nemt ud. Skal det ikke være opad, faktisk? Det plejer jeg at gøre. Okay, så lad os få testet det. Er det godt? Ej, hvor er det hårdt. Jeg kan mærke, sådan, når man ruller sådan her på det. Så det er, som om man kan mærke alle de der dutter, der stikker op i en. Den gamle hofte. Det er ikke et lægunderlag for den gamle leder. Og det fede er, at det er ultra nemt at pakke sammen igen. Ja, det må man da godt nok sige. Siger jeg og er sådan helt... Så! Det her er også ret nemt, ikke? Det er bare svært at lægge sig på det, fordi det bukker forkert vej, når man gør. Det er lidt smallere. Ja. Jeg har også kun prøvet dem, der er lige en gang bredere. Du kan i hvert fald have en god stor hovedpude med. Ja. Uden problemer. Det er godt nok lidt smalt. Det er sådan, albuerne kan godt komme til at ryge ud, mens vi sover. De kommer til at fryse. Det føles rarere at ligge på. Er det bedre end æggebakken? Ja, det synes jeg faktisk. Når man ruller, så er der ikke alle de prikker der, der stikker ind i hoften. Og sådan noget. Så jeg synes, det var lidt bedre. Hvad siger du til det? Det er ikke dårligt, faktisk. Men jeg tror også, det er lidt tykkere end de normale. Ja. Jeg kunne godt tage en lejr på sådan et, tror jeg. Er det rigtigt? Ja. Så skal vi til den spændende. Det er den her. Ja. Fordi det er der ikke nogen pump til. Åh, nej. Og jeg synes, det er så besværligt at pakke sammen. Så det glæder jeg mig også til. Det kan også være, at jeg var en klaptorsk. Det kan det godt ske. Var totalt dårlig til at pakke dine lægerne sammen. Og også totalt dårlig til at hive det her af på grund af mine venter. Jeg kan ikke hive noget af med dem her. Godt fast, jo. Jeg tror måske, det skal vende den her vej. Jeg har meget styr på mit lægerne. Det ser meget nyt ud. Det er også meget nyt. Bliver det pustet op af sig selv? Det gør det nok ikke. Det gør det ikke. Hvis det ikke er skummet, så puster det ikke op af sig selv. Det skal vi nok have en timelapse på. Man kan normalt få sådan nogle poser, der er med. Som man kan bruge som pumper. Og man kan opkøbe elektriske pumper, hvis man gider at sidde og puste. Det er dejligt, at du lige fortæller om, hvor meget kvar jeg har været, ja. Og ikke kan det. Hallo! Så nu skal I bare nyde Alberte, der puster sin lægunderlag op. Det er god ASMR, det her. Det kan være, at vi skal teste foldemadrassen, mens vi venter på det der. Vi kan jo ikke teste noget, mens jeg er her. Og jeg bliver helt svimmel af det her. Det kan vi da godt. Vi har i mellemtiden lige fundet foldemadrassen frem, for at finde ud af, hvad den kan. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er bare noget skum med noget stof rundt om. Og den ligger man jo egentlig meget godt på. Hvis det er bedre end de der helt tynde skumnogen og æggebakken. Hoften går ikke i jorden. Ja, den ligger sgu meget godt. Det er det bedste lægunderlag indtil videre. Selvom jeg godt ved, at det er også det, der fylder mest. Jamen, vil du have æren af at lægge dig på det, nu hvor du har kæmpet så hårdt for at få det pustet op? Jamen, det kan jeg da godt. Det er sådan ligesom at ligge på sådan en vandseng. Bare med luft i stedet. Det er meget lækkert. Og ligge på det. Det vil jeg da gerne. Ja, her ligger man da ganske fint. Ja. Skal jeg lukke luften ud, mens du ligger på det? Ja, det kan du godt. Så er god ASMR. Nu kommer der folk og kigger på os. Se, det ved jeg ikke, hvem er. Det var en, der vinkede. Så holdt op med at kigge sådan. Så fik vi prøvet at ligge på alle liggeunderlagene, og det gik jo meget godt. Ja, det gjorde det. Æggebakken. Man kan sige, altså den er jo smart, for man kan jo bare folde den sammen og spænde den på rygsækken, og den fylder jo ikke så meget. Den fungerer rigtig godt til som sideunderlag også. Det er super smart lige at skulle sådan folde ud, når man sidder et sted. Altså bruger jeg den også til at have mit andet liggeunderlag, altså ovenpå den her. For ikke at punktere det, så er det meget rart lige at have noget under. Det er smart, men det her det koster hvad, 400 kroner? Ja. 400 kroner. Ja, altså det er noget dyrt skum, man får. Det er lidt dyrt. Ja, jeg altså, tror, man betaler meget for mærket. Så ikke så god at ligge på, hvilket jo ikke er så godt for et liggeunderlag.
men god nedenunder et andet liggeunderlag. Og jeg god synes, til siden. Så er det meget godt. Hvad skal vi give den? 3? Ja, det synes jeg. Tænk lige på. 3 propeller. 3 propeller til æggebakken. Så kommer vi til den her. Det var meget lige det her. Det var lidt smalt. Det var som om, at ens albuer ikke rigtig kunne være der. Den er lidt billigere i det. Ja, det tror jeg, man kan få det i alle afskygninger og forskellige cykler. Jeg tror omkring 50-75 kroner. Man får mere skum for pengene end her. Ja, og den var egentlig okay at ligge på. Det synes jeg. Den fylder mere. Ja. Den er ikke lige så praktisk. Nej. Og den var også lidt smal. Ja. Hvad tænker vi giver den? 2,5 Så kan det godt være, at den er billig, men altså, den var heller ikke... Den var ikke sådan... Vildt fantastisk. Så kommer vi Så har vi det oppustelige liggeunderlag. Ja. Det kostede 900 kroner. Ja. Og det synes jeg faktisk er en ganske pæn pris i forhold til, hvilket liggeunderlag man får. Ja, og det er jo fra samme mærke som æggebakken. Det her. Ja. Så der, man betaler også noget for prisen. Eller ikke for... For mærket. Man betaler også noget for mærket. Der er en god bredde på, der er en god længde på, og det fylder ikke meget, når man skal have det med i sin rygsæk. Nej, og det er faktisk rigtig godt at ligge på, synes jeg i hvert fald. Ja. Det er ret besværligt at pakke sammen. Og jeg synes også, det er lidt svært at få ud af den pose. Skal man på en uslejr eller et eller andet, så er det jo... Altså, så er det ligegyldigt. Så er det bare bedre, at det fylder altså mindre. Jeg vil gerne give den her 4,5 propel, tror jeg. Ja, jamen det synes jeg egentlig også er meget passende. 4,5. Så har vi trukket en halv propel fra, for at det er lidt bøvlet at håndtere. Så har vi foldemadrassen. Åh, super uhændig. Den har vi fundet til ca. 350 kroner. Det er jo godt at ligge på. Jeg kan godt det lide er det. Det. Ja, altså man ligger bedst på den der, og det oppustige underlag. Men den er så upraktisk at tage med på en lejr. Og man så skal afsted 2 dage, eller man skal afsted i halvanden uge. Man skal ikke tage en foldemadras med. Nej. Det er en dårlig idé. Også bare, det er jo utrolig dårlig stil at komme og skulle optage en halvanden plads i et telt. Jeg er på maks 2 propeller. Ja, det tænkte jeg, men måske mindre en. En propel. Ja, for det er virkelig uhændigt. Altså, ja. Der kan eddermame være mange skummerlag i samme altså volumen som foldemadrassen. Vi har en vinder. Det er den her tomme pose, det er jo pustet liggeunderlag. Ja. Det får så også i forskellige afskygninger, og det får så også med og uden skum. Dem med skum, de følger selvfølgelig lidt mere end det, vi har haft med her. Det var egentlig alt for den her video. Ja. Så ses vi bare i næste video. Hvis ikke I allerede subscriber, så kan I lige trykke på den røde knap hernede. Og så kan I trykke ved siden af på klokken. Så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Husk at se de andre grejtest, vi har lavet. Ja. Find eventuelt playlisten inde på Røgvindrapporten YouTube-kanalen. Så vil jeg bare sige tak for nu. Ja. Så ses vi i næste grejtest. Hej hej!